Jeg tænker, at vi vil starte med at sige rigtig god morgen til jer alle sammen, og tak fordi I havde lyst til at være med til vores webinar, hvor vi i dag kommer til at dykke ned i den her nye version af Prins 2, som er version 7, som er kommet ud her i september måned. Og vi har glædet os til at kunne præsentere, hvad det nye er i versionen. Og til det har jeg i dag taget Sten med. Og jeg skal nok introducere dig, Sten, men jeg vil sige, jeg tror ikke, jeg kunne finde en, der var bedre at tage med til at fortælle om versionen. Dels fordi du ved en hel masse om projektledelse og ikke mindst om Prins 2. Men også fordi jeg har fornemmet, at du er meget begejstret over de opdateringer, der er kommet i den nye version af Prins 2. Og det får du så lejlighed til at folde ud i dag, Sten. Men hvis vi hopper ned i dagens program, så kommer vi til dels lige først at fortælle, hvem vi er. Og så lover jeg at give endnu mere præsentation af Sten. Og så får Sten lov til at tage over og fortælle alt det nye om version 7. Og så slutter jeg af med at fortælle lidt omkring det praktiske omkring certificering, og hvad gør man, hvis man allerede har en certificering i Prins 2, og man gerne vil have den nyeste version. Hvad er der af muligheder, sprogvarianter osv. Så det dykker vi ned i som det allersidste. Så skal jeg også lige sige helt fra start her, at vi optager webinaret, så hvis man af en eller anden grund har behov for at gå undervejs, så kan man bagefter genbesøge webinaret. Man kan også dele det i sin organisation, hvis det er, man synes, det vil være relevant for andre at se webinaret. Så det var sådan lidt lavpraktisk. Og så lovede jeg lige at introducere dig endnu mere, Sten. Og jeg har allerede sagt, at du ved alt om Prins 2, og det gør du, fordi du har undervist i Prins 2 i, jeg spurgte dig lige inden vi gik i gang, i mere end 15 år. Ja. Og så ved jeg jo, at du ikke bare kan Prins 2, men også ved, hvordan man får metoder til projektledelse til at virke i virkeligheden, og hvordan bruger man Prins 2 i organisationer til at gøre virksomheder og organisationer bedre til at levere projekter. Det er jo sådan helt kort. Så du får lov til selv også at sige, hvem du selv synes, du er. Jamen, ja. Nej, jeg tror egentlig, du har sagt det meget godt. Man kan sige, at jeg bruger rigtig meget af min tid væk fra kontoret ude hos kunder. Og jeg bruger det på at undervise og rådgive inden for de tre hovedområder, som vi jo arbejder med i Mathieu Vestergaard, som også er dem, der står her på slidet omkring projektledelse. Alt omkring projektledelse fra projektmodeller til porteføljeledelse og styregruppetræning, agile arbejdsmetoder og også IT service management. Så det er sådan lidt bredt, og det giver jo en dejlig spændende hverdag. Yeah. Ellers så tænker jeg, at du har sagt, hvad der var værd at sige om mig. Yes. Så kan du få lov at sige noget om dig selv. Ja, det er virkelig, jeg ser jo næsten stærk ud på det billede der, men det ved jeg ikke, om jeg er i virkeligheden. Men jeg hedder Maria, og er direktør i Vestergaard, men er også rigtig meget ude og hjælpe vores kunder med at blive bedre til at levere projekter. Og jeg arbejder rigtig meget med ledelse i forhold til projekter. Både projektleder, rollen, men også de øvrige roller, der er i forhold til ledelse i projekter. Og jeg kan også løfte sløret for, at jeg også synes, at nogle af de nye elementer i den nye version af Prins 2 er særligt interessante, fordi der netop er noget omkring mennesker og ledelse. Så jeg løfter sløret lidt allerede, ikke? Jo. Ja. Godt, det var helt kort af mig også. Ja. Så hopper vi ned til det, der jo egentlig er det interessante. Det er jo deltagerne, nu skal vi lige... Ja. Det er vi er. Det er der med. Vi starter lige med at få et eller andet billede omkring, hvad I kender til Prins 2, i hvert fald certificeringsmæssigt. Der er selvfølgelig andre måder at kende til Prins 2. Så vi laver en lille poll. Må vi se, om det virker her. Jeg trykker på om et øjeblik at starte den her poll. Og som der står i den, I kan jo have flere certificeringer af dem her, men I kan kun vælge én i pollen, og derfor må I gerne vælge den seneste, I har taget. Så jeg starter den her. Og så må I gerne vælge derude, I skulle gerne kunne se den nu. Yes, der er i hvert fald nogen, der kan se den, så det er super. Der sker noget. Der sker noget. Alle sides. Vi giver den lige lidt endnu. Jeg kan se på deltagerlisten, jeg ved, der er nogen, der har en Prins 2, at jeg har faktisk en certificering, men det er så måske ikke den seneste. Nej, det kan godt være. Det kan selvfølgelig være, det er der, den ligger. Alright, interessant. Interessant. Jeg trykker
her, og det vi kan se her, det er, at vi har en næsten ligelig fordeling. 46% har en Prince 2 Foundation, og 63% en Prince 2 Practitioner. Jeg har lige i sidste øjeblik, så tilføjede jeg faktisk lige en lille bitte poll mere, som jeg godt lige kunne tænke mig at køre også, inden vi går videre. Så der kommer altså lige, der kommer lige en til, hvis jeg kan få den til at virke. 2 sekunder her. Og et enkelt spørgsmål. Er Prince 2 en vandfaldsmetode? Ja, nej. Lad mig få jeres bud på den også. Der er uenighed, kan vi se, Sten. Der er bevægelse. Ja. Kan I 10 sekunder mere, så får jeg da ikke at svare. Lige 10 sekunder mere. Det ser ud, som om vi er ved at være der. Der er, I får den forhåbentlig, jeg ser om nok ikke, når jeg trykker ind på den, men der er lige nu 43%, der siger ja, og 56%, der siger nej. Og jeg skal nok love, at jeg vender tilbage til det og bruger det til noget, det bliver ikke lige i dette øjeblik, har jeg tænkt mig at svare på. 44-55 enten her, inden jeg stoppede. Det er en cliffhanger, Sten. Ja, nu vil vi alle sammen gerne vide, om det faktisk er en vandfaldsmetode eller ej. Hvorfor havde vi den med? Ja, lige præcis. Godt. Hvis vi lige starter med at kigge en lille smule på Prince 2, det vil være en gammel dreng. Den første udgave af Prince 2, der er en historik faktisk bag den også, men den første udgave af Prince 2 er tilbage fra 1996. Og det vi ser op ad trappen her, det er så set en udviklingsstige, hvor... Der er nogle af dem, der er med fed. Det kan I se, det var 96, det var den første udgave, og så er 2009, 2017 og 2023 fremhævet med fed. Og det er fordi, det er det, man kalder de store opdateringer, der er sket op på Prince 2 undervejs, eller major revisions, hvor de andre 98, 2002 og 2005 er mindre justeringer af den oprindelige metode fra 96. Og hvis man skal sige sådan ganske kort, hvad var så de store ting, der skete? Prince 2 har altid haft og har desværre, synes jeg stadigvæk, et sådan billede af at være en tung og bureaukratisk metode med meget store krav til, hvordan den skal anvendes. Især har jeg en holdning til, Prince 2 har, for dem af jer, der har taget kurser, det var der en del, der havde ved, at der bagerst i Prince 2-manualen er noget, man kalder ledelsesprodukter, som rigtig mange har set som skabeloner. Og jeg tror, at måske det er en af de ting, der har gjort, at Prince 2 lidt er blevet, hvad kan man sige, dræbt i byråkrati, fordi det er ikke skabelon. Det er længere historie, det kan vi lave en hel podcast, skulle jeg til at sige, et helt webinar om også. Men det, man for alvor har gjort, sådan set i hver eneste af de her større revisioner, det er at prøve at hjælpe brugerne af metoden til at gøre det nemmere at anvende metoden, ved at gøre den, kan man sige, mere fleksibel, både sin beskrivelse og sin guidance i forhold til brugerne. I 2009 kom der også, altså den fleksibilitet, det man tilførte, det var faktisk også det, man gjorde, det man kaldte den Agile Enabled, det vil sige helt tilbage fra 2009, gjorde man det muligt at arbejde med agile metoder inden for rammerne af Prince 2. Det svarer måske så en lille smule på spørgsmålet om Prince 2 er en vandfaldsmetode. Det har det ikke været siden 2009, der har man gjort det muligt at arbejde med agile metoder i hele projektlivscyklusen inden for rammerne af Prince 2. Det har været svært for utrolig mange at få det til at virke, og de opdateringer, der har været både 2017 og måske nu særligt 2023, altså den 7. udgave, har man arbejdet endnu mere på at muliggøre og sandsynliggøre og vise, hvordan man kan arbejde med agile metoder inden for rammerne af Prince 2. Ved siden af det her er der så også publiceret Prince 2 Agile-manualen, bogen, som også har sine tilhørende certificeringer, som beskriver, hvordan man kan arbejde med agile metoder inden for projektverdenen, inden for rammerne af Prince 2. Så det var sådan lidt om udviklingsstien. 2023 vil jeg selvfølgelig ikke sige en masse om lige nu, fordi den kommer vi til at snakke meget mere om i resten af webinaret. Så lige tilføje, at i 2017 kom der, i 2009 kom der principper til det Prince 2, og i 2017 kom der de her minimumskrav til temaerne, som i høj grad skulle være med til at vise det skaleringsniveau, man kunne skalere Prince 2 ned til, og derfor hjælpe med at tilpasse Prince 2 til en virkelighed, hvor den ikke var for bureaukratisk.
Så det var sådan lige lidt om udviklingen, Prins 2 har været igennem. Man kan sige, at den samme periode kunne man måske også lige nævne, at Prins 2 er gået fra at være udviklet og ejet af den engelske regering til at være ejet i et joint venture mellem den engelske regering og et firma ved siden af under navnet Axelos, til senest at være opkøbt af PeopleCert, som står for certificeringerne inden for Prins 2, som nu også er ejermetoden. Så på den måde har der også i ejerskabet været en udvikling af Prins 2. Hvis der er nogle spørgsmål undervejs, så må I gerne skrive dem i chatten, så skal vi nok enten svare på dem med det samme, eller tage dem løbende. Jeg kan se, der er ikke nogen endnu i hvert fald, men I skal være velkomne. Yes, lad os bare komme videre. Vi har også taget et enkelt slide med omkring, hvordan vi ser Prins 2's position i markedet i dag. Og man kan sige, at der er ingen tvivl om, at hvis du kigger ud over markedet i Danmark i hvert fald, så er Prins 2 stadigvæk den mest anvendte projektmetode. Og når jeg skriver anvendte projektmetode, så er det fordi, at hvis man går ud i virksomheder og kigger på, jamen, hvad er det for metoder, de skeler til, når de skal lave en projektmodel i den enkelte virksomhed, jamen, så er det helt klart stadigvæk Prins 2, som bliver tilpasset til den projektmetode, man arbejder med i den enkelte virksomhed. Så rent virksomhedsmæssigt er det klart den største i Danmark, og det er det i og for sig også i Europa, særligt i den angelsaksiske del af Europa, der hvor der er, kan man sige, meget påvirkning fra England. Det gælder i og for sig også for eksempel i Holland, hvor Prins 2 også er rigtig, rigtig stor. Hvis man kigger i Danmark også, og lad os holde os til Danmark, så har staten for nogle år siden lavet en IT-projekt, Digitaliseringsstyrelsen IT-projektmodel, som skal anvendes, der er krav, den skal anvendes i det offentlige ved IT-projekter med et budget på mere end 10 millioner. Den IT-projektmodel er også en tilpasning af Prins 2, altså Prins 2 baseret. Og den vej rundt bliver Prins 2 også båret ud i rigtig mange offentlige IT-projekter, og båret videre jo i princippet fra de IT-organisationer derude i det offentlige, som har behov for projekterne, bliver det båret videre ud til de leverandører, der skal levere ind i forhold til de projekter. Prins 2 er også den projektmetode stadigvæk, både i Danmark og på verdensplan, som der er flest mennesker, der bliver certificeret i. Og vi ser i hvert fald endnu ikke et fald i antallet af mennesker, der bliver certificeret på Prins 2. Men der er også et men, og det kan man jo se, både derude, det kan vi også se på de kurser, vi kører, og de certificeringer, vi laver, men også på de undersøgelser, der bliver lavet af, hvilke metoder bliver anvendt i projekter i Danmark og i verden lige nu. Og der kan man se, at der er flere og flere, der arbejder med agile metoder. Det er især Scrum og Kanban, som bliver anvendt. Men det, man også kan se, når man læser de undersøgelser, der er omkring det her, det er, at rigtig mange virksomheder faktisk har svært ved at få det til at fungere i praksis. Det oplever vi også på nogle af de kunder, vi er ude og rådgive omkring, hvordan man kan få de her ting til at virke. Så den her hybrid mellem det projektmæssige, altså en verden, hvor projektet stadigvæk er der, og hvor man kan anvende agile metoder. Der er også masser af virksomheder, det vil vi ikke dække her, i det her webinar, som i stigende omfang arbejder rent agilt, og det vil sige en verden, hvor projektet ikke længere findes. Men hvis projektet er der, så giver det rigtig god mening at arbejde med agile metoder. Og det vi oplever i hvert fald, det er, og lidt tilbage til det kække spørgsmål om Prins 2 var en vandfaldsmetode, vi oplever rigtig mange her god nytte af Prins 2 Agile som en metode, hvor projektet stadigvæk er der, hvor Prins 2 stadigvæk er der, hvor den projektlivscyklus, som Prins 2 arbejder med, stadigvæk er der, men hvor man arbejder med, kan man sige, på de enkelte stadier i den projektlivscyklus, og kigge ind i at sige, hvad kan vi bruge for den agile verden? Hvordan kan vi starte et projekt op med en mere eksplorativ tilgang, end man måske ville gøre, hvis man arbejder mere vandfaldsorienteret? Hvordan kan man gennemføre projektet i iterationer ved hjælp af de metoder og de roller, som der ligger i Scrum og i den agile verden som helhed. Så Prins 2 i sin rene form bliver mindre anvendt. Den bliver i stigende omfang kombineret med agile metoder i det, vi kalder hybridleveringsformer. Og det er jo så også en af de elementer, som vi skal se på nogle af de følgende slides, som fylder mere i Prins 2 i den her syvende udgave af Prins 2, nye udgave af Prins 2, end det har gjort historisk set. Så det var lidt om markedspositionen af Prins 2. Hvis vi kigger på, hvad er der af nyheder eller større ændringer, så har jeg valgt det, jeg i hvert fald synes er de vigtigste ting. Og det, jeg synes, der er det allervigtigste, det er,
at vi har fået en dimension med, der handler om mennesker. Hvordan kan man snakke om projektledelse, uden at tale om mennesker? Og det er jo noget af det, som nu er, som Maria sagde, jeg har undervist i 15 år. Jeg har stået mere eller mindre i alle de 15 år i klasselokalet og sagt, at Prins 2 anerkender, at mennesker er vigtigt, og at projektteamet, som de heller ikke behandlede, er vigtigt. Men da Prins 2 vil kunne bruges over hele verden, og der er store kulturforskelle for, hvordan man driver ledelse, så det må I læse om i en anden bog. Og det er selvfølgelig et stykke hen ad vejen rigtigt. Det er heller ikke, fordi Prins 2 sådan med et trylleslag har skrevet en bog om ledelse. Det er stadigvæk en projektledelsesbog. Men menneskedimensionen fylder langt mere nu også. Også ledelse, det er at bygge og lede et effektivt team. Altså projektteamet, og ikke kun hidtil, når man har talt om projektorganisation i Prins 2. Så har det jo været fra teamleder op efter, det vil sige reelt set styringsorganisationen, og ikke den del af projektorganisationen, som rent faktisk leverer produkterne, leverer værdien i hverdagen i projektet. Så den del er kommet med, og det kommer der lige et par enkelte slides på om lidt. Så er der også den del omkring det forandringsledelsesmæssige, og hvordan netop at forandringerne kan lede os til at høste de gevinster, som var årsagen til, at vi startede projektet. Det har faktisk også været, synes jeg langt hen ad vejen, en mangel, et sort hul i Prins 2 i alle de år, jeg har arbejdet med Prins 2. Der har vi måttet ud og kigge andre steder og andre metoder for at få de ting ind i arbejde med projekter. Og det har Prins 2 nu også taget med ind. Så det kommer vi selvfølgelig til at kigge på. Så man siger bæredygtighed. Jeg har bevidst brugt de engelske termer her stort set hele vejen. Og det har jeg, fordi at bogen PT jo kun findes på engelsk. Så derfor så er det lige de engelske termer, der bliver brugt her. Men bæredygtighed er også noget nyt, og i hvert fald noget nyt, at det er med Prins 2-metoden. Og vi kommer lige til at dykke dybere ind i, hvordan har Prins 2 taget det ind. Det samme gælder hele digitaliseringsdagsordnen og AI, altså Artificial Intelligence, hvordan man kan anvende det i projektverdenen, er også berørt. Ikke dybt, men det er der. Det er sådan de tre måske nye ting, hvis man skulle sige noget, der er nyt. Og så er der nogle ting, som er tilpasset og som er ændret. Der er masser af små ting, der er ændret. Masser af små ting. Men det her med skalering og tilpasning, som jeg nævnte, man sådan set havde pillet ved, stort set hver gang man havde lavet en major release, det er der pillet ved igen. Og den her gang måske lidt mere. Det kommer vi også lige tilbage omkring. Og sidst, men ikke mindst, så har man reelt set skrevet bogen om fra start, og hvor jeg også hidtil har stået i lokalet og sagt, jamen det er ikke en bog, I skal læse, som det bliver så nødt til, fordi I er på kursus, men det er egentlig en referencemanuel, et opslagsværk. Det har man i hvert fald i forhold til sproget gjort noget ved. Den er meget mere letlæselig, og mange af de krav, og det hænger måske lidt sammen med firen omkring skalering og tilpasning, mange af de krav, der var, for eksempel de minimumskrav, der blev tilføjet i den seneste version, de er nu fjernet igen. Så kan man så sige, gør det så ikke mere kompliceret? Nej, det i praksis gør det væsentligt mindre kompliceret. Så det var overblikket over nyheder og ændringer. Det vi gør nu er at dykke ned i de enkelte en ad gangen. Og hvis vi kigger på menneskedimensionen først, så kan man sige, så har man helt ind i midten, så står der people central to the method. Det er i hvert fald som sagt en helt ny ting. Og de tre elementer, som Prins 2 7 har med og dækker i det nye kapitel, der er kommet i bogen, som handler om people. Det er de tre elementer, vi ser heroppe med et fokus på leading successful change, altså det, at projekter medfører forandringer, det handler om forandringer, det er den ene del, men den anden del, som måske er den, for mig i hvert fald, eller væsentligste del, det er, at uden et fokus på at styre den forandring, både inden for projektets rammer, men også når projektet er slut, så vil vi meget, meget sjældent opnå de gevinster, som var årsagen til, at vi startede projektet. Altså, så gevinstrealiseringen hviler på et fundament af forandringsledelse, altså en styring af den forandring. Og den, kan man sige, del er nu blevet en del af Prins 2. Og så var der den med, at det at lede de teams, altså det at projektlederen og teamlederen og for den sags skyld styregruppen også har et fokus på ledelse, der bliver brugt kræfter her på også at tale omkring, hvad er forskellen på leadership og management, hvorfor er begge dele en nødvendighed for at drive et effektivt projekt, og hvordan arbejder man med leadership-delen, især i forhold til, hvad det er for nogle værktøjer, man kan arbejde med for at bygge et velfungerende og effektivt team, altså projektteam, og også ud i, hvordan kan man arbejde med elementer, hvis man arbejder altså med elementer i forhold til teambuilding, hvis man arbejder med et team, som sidder på forskellige lokationer og skal arbejde hybrid den vej rundt, også bliver rent faktisk det.
Og så er der noget omkring kommunikation og interessenthåndtering også. Det var der også, der er kommet mere. Det var der også i den foregående udgave af Part 2, men det er trukket ind mere i det her people-afsnit, hvor det i den, det var der jo ikke i de tidligere manualer, hvor det tidligere blev dækket under organiserings, altså organizing kapitel i manualen. Det tema, der handler om organisation. Her har jeg taget også et par figurer med fra, en figur fra Prins 2 manualen, og så har jeg faktisk været så fræk, at den figur der over i højre side, den der lavkage, den er faktisk taget fra programstyringsmetoden MSP, og jeg skal nok forklare, hvorfor jeg tager den med, når det handler om Prins 2 her. Men change management-delen og vejen til, change management og vejen til gevinsterne har jeg skrevet som overskrift. Og det der har været, synes jeg, i alle årene omkring Prins 2, en af de sorte huller og lidt store mangler, hvis man skal være, og det vælger jeg at være her, lidt kæk med en metode, som jeg ellers holder utrolig meget af og har gjort gennem mange år, så har det været lidt sådan et billede af, at man lavede en business case, og så lavede man en slutproduktbeskrivelse i starten af projektet, og når man var nået til slutproduktbeskrivelsen, så brød man bare slutproduktbeskrivelsen ned i produkter, og så havde man et stort princip, det har de stadigvæk, om at fokusere på produkter, så fremstillede man produkterne, og så håbede man lidt på, at så kom gevinsterne jo nok, hvis man leverede produkterne. Jeg ved godt, det er måske lidt hårdt sagt, også for hårdt sagt i forhold til Prins 2. Men der var ikke en tilstrækkelig erkendelse af, at der rent faktisk også skulle arbejdes med at skabe forandringer hos mennesker, men jo også i organisationer. Altså at man var nødt til at kigge på ikke kun den økonomiske eller hvad kan man sige, business case-mæssige forandring, men den brede forandring, der skulle ske. Og modellen her til venstre, som handler om outputs, altså produktleverancerne, det vi leverer i projektet, den gik i den gamle model direkte over til outcomes, altså resultater, og direkte videre til benefits. For det, der er nyt i den her figur, det er den kasse, der hedder capabilities. Og capabilities handler jo rigtig meget om, at vi sørger for at træne, uddanne, kommunikere og arbejde med forandringsledelse, så de mennesker, som rent faktisk skal levere vores outcome og vores benefits, de bliver klædt på til rent faktisk at kunne dem, både i forhold til de deciderede forretningsmæssige kompetencer, men også de menneskelige kompetencer, som skal til for rent faktisk at kunne levere. Så det i sig selv er et stærkt fokus på den forandringsledelsesmæssige dimension. Det man så også har med, det er, at man har sagt, at forandringerne handler typisk ikke kun om mennesker. De handler om, at der er mange ting, der skal forandres, kan potentielt set skal forandres, for at gevinsterne kan realiseres. I MSP taler man om det, man kalder en target operating model, som består af et antal byggeklodser. Det er den, jeg har med over i lavkagen her. Der er proces, kultur, organisation, teknologi, infrastruktur, information og data og viden og læring. I Prins 2 har man de samme elementer med, men man taler ikke, og formentlig for ikke at komplicere det for meget, taler man ikke om en target operating model, men man taler om, at projekter kan påvirke og potentielt være nødt til at skulle påvirke og forandre de selv samme elementer, som MSP har med i deres target operating model. Og taler også om, at i et langvarigt projekt, og det har de også fra MSP, der kalder man det landing points, altså at der kan være nogle interim stadier, man skal lande på undervejs, så alle de her forandringer ikke sker på én gang, men at der er nogle mellemstadier, hvor man påvirker processer, kultur, organisation og sådan noget undervejs. For på den måde, at det slutstadie, man rammer, som er nødvendigt for at realisere gevinsterne, at det er defineret inklusiv de mellemstadier, man måtte lande på undervejs. Og måden, man håndterer det på, det er, at man er ude og arbejde med det, og man har et kapitel omkring det, det er, at vi har fået noget, der hedder en change management approach, hvis man skulle oversætte til dansk, så ville det være en tilgang til forandringsledelse, som er blevet en del af PID'en, altså projektinitieringsdokumentationen, og skal udarbejdes som en del af initieringsfasen i Prins 2. Så hele det her med at have det fokus på ikke kun gevinstrealiserings, den rå gevinstrealiseringsdel, det havde man jo med en tilgang til realisering og udbytte i den tidligere version. Men nu med det her fokus på hele change management, det synes jeg er for mig den allerstørste gave, folkene bag Prins 2 er kommet med i den her 7. udgave af Prins 2. Så det er en kæmpe, kæmpe styrke, og det har været en stor mangel i de tidligere udgaver.
Så er der bæredygtighed. Og man kan jo ikke kigge noget sted hen i verden lige nu, uden at folk snakker om bæredygtighed, og derfor var det vel også et eller andet sted givet, at det måtte blive en del af den nye udgave af Prins 2. Når man taler bæredygtighed inden for Prins 2, Prins 2 har altid haft det her med, at der er ingen grund til at opfinde noget selv, hvis der findes noget, vi kan orientere os imod. Det har man også gjort, når man snakker bæredygtighed. Så når man i Prins 2 snakker bæredygtighed, så er referencerammen FN's 17 verdensmål. Så det er ikke kun klima eller miljø. Det kan være alle de elementer, som ligger i FN's verdensmål. Enten enkeltmål eller en kombination af de mål. De mål, der er relevant for den virksomhed eller organisation, som skal gennemføre projektet. For dem af jer, der har været på kursus hos mig i hvert fald, så har vi brugt rigtig meget tid på at tale omkring de her 6 præstationsmål, som der har været i Prins 2 i de seneste udgaver. Og der har hidtil været 6 præstationsmål. Det var noget med udbytte, tid og risiko, omkostning, omfang, kvalitet osv. Der er kommet 7. Præstationsmål, og det præstationsmål, det er sustainability. Så det vil sige, udover at man skal styre sådan noget som udbytte, jamen så skal man også styre efter bæredygtighedsmål. Det vil sige, at man skal meget, meget tidligt allerede, når man arbejder med projektgrundlaget i start af et projekt, opsætte de mål, man måtte kende for bæredygtighed i forhold til projektet. Og igen, når man arbejder med PID'en, jamen, så arbejder man med mål for bæredygtighed, for sustainability. Sten, må jeg stille dig et spørgsmål? Fordi forleden var jeg ude hos en virksomhed, og så kom vi til at snakke om bæredygtighed i projekter. Ja. Og så siger jeg, at det er der noget om i den nye Prins 2-version. Og så kommer vi til at diskutere det her med, når vi snakker bæredygtighed i projekter. Omhandler bæredygtighed så projektet, altså udførelsen af projektet, eller omhandler det produktet, altså leverancen, eller omhandler det begge dele? Det er jo et godt spørgsmål, som jeg heldigvis skal svare på. Det var godt. det omhandler begge dele. Så det er det helt korte svar i første omgang. Man kan sige, for at svare lidt på, hvordan det kommer til det, jamen så gør det egentlig også ved, som der står her på slidet, at bæredygtighed, der er kommet en sustainability management approach, altså en tilgang til bæredygtighed. Snakker vi for et øjeblik siden om en tilgang til ændringsstyring, eller change management, forandringsledelse, den her change management approach, jamen så er der også lavet en sustainability management approach, som laves sammen med business casen. Altså hvis man kigger på, hvornår laver man den, og hvad arbejder man sammen med, så laver man den på samme tid og i samme moment, som man arbejder med business casen i Prins 2. Og det i sig selv taler jo i hvert fald også ind i, at det er det langsigtede, ligesom det er med business casen. Altså hvad er det, vi vil opnå med det her projekt, dermed også, hvad er det, vi vil opnå i forhold til projektets langsigtede virke, og ikke kun projektperioden, men også de produkter, det leverer efterfølgende. Så man kan sige, at på den vej rundt, så er bæredygtighed i forhold til projekt, altså det er en del af hvorfor vi laver projektet, projektets formål. Men det er også en del af, selvfølgelig kan man sige, at i forhold til selve projektarbejdet, hvordan kan vi arbejde med bæredygtighed inden for projektets rammer? Sådan at projektet inden for de bæredygtighedsmål, man måtte have i den eller de virksomheder, hvor man arbejder med projektet, at man både i forhold til slutproduktet, men også i forhold til projektarbejdet, arbejder med at arbejde inden for de bæredygtighedsrammer. Ja. Mm-hmm. Og jeg kom lige lidt væk fra det med de her præstationsmål, fordi det jeg bruger meget kræfter på undervisningsmæssigt, det er jo det her med at sige, at Prins 2 handler jo grundlæggende om, at vi sætter os nogle mål i form af præstationsmålene, og så handler resten af Prins 2 så set bare om, at vi leverer på de mål. Og derfor så kan man sige, på den ene side kan man sige, at det ikke er en ret lille ting, at man har tilført et præstationsmål. Det kan det godt virke som, men det gennemsyrer jo hele metoden i den forstand, at det er det, vi arbejder efter. Det er de præstationsmål. Det er dem, der sætter målsætninger og rammer for hele arbejdet med projektet. Og derfor så gennemsyrer det også, og det er også det, der står som den sidste bullet, det gennemsyrer sådan set metoden i den forstand, at samtlige andre kapitler, alle temaerne, som nu hedder practices, en lille ændring, navngivningsændring, themes med practices i den nye udgave. Det er måske en længere snak om, den navngivning giver mening, men det har man valgt at ændre.
Men det betyder også, at sustainability bliver behandlet i alle de 7 practices, ligesom at det bliver behandlet i alle de 7 procesafsnit. Så på den måde gennemsyrer sustainability, og så er der kommet den her sustainability management approach, så det gennemsyrer metoden helt fra start af projektet, når vi sætter præstationsmålene, vores første bud på de præstationsmål, som projektet skal levere i forhold til. Ja, det tænker jeg var sustainability. Og endnu en, synes jeg, en virkelig god tilføjelse. Fordi altså, der er masser af virksomheder, som i overvis arbejder med bæredygtighed, men det, at vi her bliver hjulpet netop til, hvordan kan vi integrere det ind i den samlede projektmodel, den samlede projektmetode, så det ikke er sådan en ting, der lever ved siden af, og som vi selv skal finde en måde at integrere ind i, det synes jeg er en utrolig, utrolig stor styrke med Presto 7. Så er der kommet Digital and Data, som jo også i den grad er op ad tiden, ikke? Man kan sige, så har jeg hørt en podcast den anden dag om AI og ChatGPT, og det er jo, mange har holdningen om, hvorfor AI lige pludselig fylder så meget i det offentlige rum, og det er jo formentlig ChatGPT, som er blevet en værmands eje, der har gjort, at det er sat på dagsordenen i den grad, som det er. Og det er det også blevet projektmæssigt. På vores seneste konference, projektledelse i praksis, vi havde i efteråret, havde vi også et fantastisk indlæg omkring netop, hvordan kan AI spille ind i projektledelsen og styringen af projekter. Og den måde, Prins 2 beskriver det, de beskriver omkring, hvordan kan man anvende digital teknologi i forhold til, hvad kan man sige, projektstyringen, det vil sige sådan noget som fremdriftsstyring, hvor vi jo i projekter i Prins 2 arbejder med tolerancer, det kunne være tidstolerancer eller økonomiske tolerancer, og hvor AI kan følge med i, forudsat at vi har data, naturligvis en forudsætning her, kan følge med i tidsregistrering, kan følge med i, hvor langt er fremdriften på den, altså på det enkelte produkt, den enkelte leverance i forhold til vores overordnede tidsplan, og give os tidlig warning, hvis vi begynder at ramme nogle situationer, hvor det ser ud som om, at tolerance kunne blive overskrevet. Det er bare et eksempel. Også forecasting-delen, både hjælpe med estimering, men jo også forecasting på, at hvis vi fortsætter, som vi gør nu, jamen så kan det være, at vi får en toleranceoverskridelse på et senere tidspunkt i projektet, hvor man som menneske måske slet ikke har set de faktorer endnu, som kan påvirke. Det man også kan se, det er, at AI kan bruges til at hjælpe os med projektplanlægning. Altså hvis vi har biblioteker, så at sige, af projekter, vi har gennemført, jamen så kan AI hjælpe os med at sige, prøv at lave en plan for det her projekt, og så kan vi arbejde med at tilpasse fra det niveau, i stedet for at skulle starte med at projektplanlægge fra bunden. Så alene til projektstyringen er der rigtig meget at hente ved anvendelsen af AI. Hvis man kigger på, det er jo så projektstyringen, og hvis man så kigger på selve fremstillingen, jamen nogle af de ting, som Prins 2 7 beskriver her, det er jo for eksempel sådan noget som anvendelsen af digital twins inden for design og byggeri, som jeg har nævnt, altså det med, at man kan modellere, og i princippet modellere ting helt færdige i et softwareunivers, sådan at selve, hvad kan man sige, fremstillingen af produkterne ikke er så meget udvikling, men grundlæggende jo mere nærmest et spørgsmål om, ikke nødvendigvis 3D-print, men at fremstille den helt specifikke og konkrete model, man må have. Det bliver især brugt i byggeri. Jeg skulle næsten ikke lade være med, Maria, lige nu har jeg bogen liggende her på bordet. Men en anbefaling af Ben Flybjergs bog, How Big Things Get Done, hvor han faktisk beskriver en hel del omkring digital twins og anvendelse i byggeriet, hvor han taler om, at byggepladser i princippet nogle steder ændrer sig fra at være byggepladser til at være samlepladser. Fordi man med hjælp af digital teknologi kan have bygget det byggeri, du skal lave, fuldstændigt færdigt, som i kan man sige, software, til et niveau, hvor alle de byggematerialer, du skal lave, så set kommer som samlesæt og skal samles. Det er nogle af de ting, man for eksempel kan med anvendelse af digital teknologi og data inden for projektledelse. Så er der selvfølgelig også noget omkring, hvordan, altså nu skal vi så arbejde med data, men data, og når vi begynder at tale om at bruge data langt mere, og projekterne skaber mange data, så er vi også nødt til at sige, så handler det også rigtig meget om, hvordan sikrer vi de data? Hvordan skaber vi data? Hvordan anvender vi data? Hvordan styrer vi de data og information på en måde, som er både sikker og compliant i forhold til de krav, der måtte være? Og så
er der faktisk en nyskabelse, her med Prins 2.7, forstået som, at ja, Prins 2 indeholder noget om, altså bogen, den nye manual, den har jeg også lige med. Man kigger på bogen, jamen, så indeholder den noget om digital and data, og indeholder en digital and data management approach, som også laves som en del af PID'en. Der er kommet nogle flere approaches, som I kan høre. Jeg tror, at vi er helt op på 9, hvor der var 5 i den gamle udgave. Men der sker også noget andet nu med Prins 2 og med hele communityet omkring Prins 2. Det er, at der begynder at blive udgivet ting ved siden af bogen. Og den første ting, der er kommet, det er den her Prins 2 AI Practice Guide, som man kan få adgang til, og kun kan få adgang til, hvis man har et medlemskab af PeopleSearch Community omkring Prins 2. Det, der tidligere hed My Axelos, ja, det hedder det faktisk også stadigvæk. Hvis man betaler et årligt abonnement der, jamen, så vil der løbende blive udgivet white papers, forskning, practice guides osv. Så på den måde ser vi ind i, at jeg tror godt, der kan gå længere tid, før den næste udgave af Prins 2 kommer igen, fordi en masse ting vil blive skabt ved siden af selve manualen. Og for os, vi som virksomheder, mig som konsulent og underviser, arbejder også med IT, og IT 4, som efterhånden har nogle år på banen, har allerede et relativt stort sæt af practice guides og white papers og alt muligt andet, der kommer ved siden af. Så jeg er ret sikker på, at vi kigger ind i det samme, der vil ske omkring Prins 2.7. Altså, at der skabes et relativt stort body of knowledge ved siden af manualen om specifikke områder. Og alene den her practice guide, nu kan jeg ikke huske præcis, hvor mange sider det er, men jeg tror, at de har en estimated reading time på 118 minutter på den practice guide. Så det er relativt omfattende, det der kommer ved siden af. Yes. Skalering og tilpasning, lige for at tage den også, så kan man sige, det man har gjort, det er, at man arbejder med 4 scenarier, 4 cases, 4 virksomheder, som har hver deres projekt, som introduceres helt i starten af manualen. Hvad er det for virkelighed, den her virksomhed eller organisation er i? Hvorfor har de startet et projekt? Hvad er det for et projekt? Hvad er de udfordringer, projektet har? Faser består det af osv. For dem af jer, der har taget en Prins 2 practitioner-eksamen, så vil I nok tænke, det minder en lille smule om de case stories, man blev givet i forbindelse med sin eksamen. Lidt flere detaljer på her. Og det er selvfølgelig sådan, at den ene virksomhed, de bruger en vandfaldsmodel til at levere deres projekt, den anden bruger en hybridmodel, og den tredje arbejder rigtig meget agilt osv. Så på den måde, så sætter de forskellige projekttyper, også forskellige virksomheder. Den ene er en finansiel virksomhed, meget kommerciel, en af dem er en NGO osv. Så på den måde prøver de gennem de 4 scenarier at beskrive nogle meget forskellige projekttyper i nogle meget forskellige projektkontekster. Og de scenarier, de bliver simpelthen brugt løbende, stort set i alle kapitler igennem bogen, for på den måde at skabe, hvad kan man sige, mere nærvær, mere praktiske eksempler omkring, hvordan metoden bliver anvendt. Så det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Det er nogle virkelig gode eksempler. Udover det har man for hver eneste af practice'ene, jamen der har man et afsnit, der hedder Applying the Practice, hvor man beskriver noget omkring, hvilken organisatorisk kontekst foregår det i. Er det et standalone-projekt? Er det et program? Er det, altså, eller indgår det i et programprojektet? Der er noget omkring det, potentielt, hvordan kan det tilpasses i en forskellig kommerciel kontekst? Altså, det foregår rent i en virksomhed, der er kommercielle underleverandører og kommercielle kunder osv. Hvordan kan man arbejde med traditionel, altså vandfaldsorienteret, hybrid eller mere agile metoder, det er den her delivery method. Hvordan kan man arbejde med sustainability, og hvordan kan man arbejde med yderligere at skalere Prins 2 op og ned inden for rammerne af den her practice. Det samme gør sig gældende i lidt mindre omfang for processerne. Altså der er også et afsnit af hver af processerne, der handler om applying the process, hvor man giver nogle generelle betragtninger omkring, hvordan kan man arbejde med at tilpasse den her proces, og hvordan kan man særligt arbejde med at tilpasse de roller, som er i spil i processen. Så der er kommet endnu mere omkring tilpasning, hvor det tidligere var i et afsnit ved siden af, så er det nu taget ind i de enkelte afsnit og med rigtig meget fokus og med gode eksempler baseret på de 4 scenarier. Så på den måde bliver det lettere at anvende for practitioners derude i hverdagen. Så er der lidt omkring
det her med omskrevet gjort mere letlæselig, der i det hele taget, som vil sige, det handler måske også en lille smule om det her med, at den er eskalering og tilpasning, at der er langt færre krav. Altså det der med, at der er ting, man bør og skal, det er stort set fjernet. Man skal leve op til principperne, der man altid skulle, så principperne kan vi ikke smide ud, men det er stort set de rammer, der udstikkes. De her ledelsesprodukter, som før fyldte et meget stort appendix A om bagi, de bliver i stort omfang introduceret og beskrevet, og hvordan de skal anvendes de steder i procesmodellen, hvor de bliver anvendt, eller i practices, hvor de bliver skabt. Så på den måde så er de integreret meget mere ind, og det tror jeg kan være med til at adressere noget af det her omkring, er det skabeloner, eller er det informationsbehov, hvor det jo er det sidste, men mange har set det som template, som skabeloner. Det betyder også, det her, at appendix er slanket dramatisk. Der er kun to. Der er stadigvæk et appendix A, hvor nogle af de her ledelsesprodukter også behandles. Og så er der et rollebeskrivelsesappendix, ligesom der var i forvejen. Procesafsnittene i manualen er også slanket rigtig meget. Der er langt mindre tekst og langt mindre eller færre skemaer med alle mulige omkring, hvem skal gøre hvad, hvornår og godkende osv. Så på den måde er det blevet mere tekst og mere anbefalinger og mindre sådan normativt egentlig. Og så er bogen i sig selv simpelthen beskrevet langt mere læsevenligt, end den var i tidligere udgave. Det er næsten en fornøjelse at læse. Ja, så det var lidt omkring teksten. Og så kan man så sige, at overskriften var det revolution eller evolution, jeg tror, jeg i mit blogindlæg, jeg har skrevet og også sagt, eller at det er ligegyldigt. Og jeg tror, som Maria sagde i starten, at det står rimelig klart, at jeg er glad. Jeg var glad for Præstol foran, det er nok ingen hemmelighed. Men jeg synes virkelig, at den nye udgave indeholder, at den styrker, den er stærkt styrket, og den indeholder for at dække nogle af de lidt sorte huller, der var i metoden i forvejen. Men alt det i metoden, som var godt, og som har været godt, og har været der stort set siden 96-udgaven, jamen det er der stadigvæk. Altså, så Prins 2 er stadigvæk Prins 2. Og for jer, der måtte have taget et, og det kommer Maria mere ind på lige om lidt, men bare lige sådan fra den faglige vinkel også, for jer, der måtte have taget en Prins 2 på, altså Foundation eller Practitioner på 6. udgave, så er det ikke fordi, at der netop er sket en revolution. Der er sket nogle forbedringer, og der er kommet noget ind omkring særligt people-delen, som I ikke havde i forvejen, og sustainability og digital data. Men det, I har lært om resten, det går ved, det er skrevet om, og der er ændret et par navngivninger, og det er slanket lidt, og så videre. Men i det store hele, så er alt det, der var ånden, i hvert fald i det, som I er blevet trænet i, det er fuldstændig det samme stadigvæk. Processerne hedder i stort omfang det samme alle sammen. Temaerne hedder stort set det samme. Der er stadigvæk 7 af hver. Principperne er der en lille smule ændret i titlen, men grundlæggende fuldstændig den samme betydning. Der er stadigvæk 7 af. De 6 præstationsmål, der var der i forvejen, er der stadigvæk. Der er så kommet et 7, så nu er det helt fantastisk. Nu er der 4x7 i præstation. Det bliver mere og mere magisk. Den var jo. Ja. Der er noget med det tal 7. Ja. Yes. Så tænker jeg, at du overtager, Maria. Ja, fordi så kan jeg få lov til at sige lidt om sådan det lavpraktiske omkring den nye version. Og det første, det jeg vil sige lidt om, det er sprog. Fordi et godt spørgsmål er jo, er den nye version på dansk? Og det er den ikke endnu. Men også sagt, at det skal også være sagt, at der er sådan set ikke på nuværende tidspunkt en plan om at lave en version på dansk. Det er først kommet på engelsk, så kommer der på de store hovedsprog, og det er desværre ikke dansk endnu, der er et af de store hovedsprog. Og så arbejder vi selvfølgelig på at også få version 7 på dansk, som vi har version 6. Men det er altså ikke i støbeskeen endnu. Så version 7 findes på engelsk, og hvis man gerne, og det betyder så også, at det er med engelsk eksamen, det er en engelsk bog, det er ved engelsk eksamen. Vi holder kurser i Mette Vestergaard regi, både på dansk og på engelsk, og det kan man så se på vores hjemmeside. Og hvis ikke der står, at det afholdes på engelsk, så er det altså kurser, hvor underviseren taler dansk, men materialet er engelsk, og man skal altså til eksamen på engelsk. Ellers så kan man stadigvæk tage et kursus i version 6,
Og det er det her, hvis man virkelig gerne vil til eksamen på dansk, og hvis ens koncernsprog eller virksomhedens sprog er dansk, og man tænker, jamen det er den terminologi, vi bruger, jeg vil gerne have en prins 2 i, på dansk, jamen så er det en version 6, og den kan man altså faktisk tage helt frem til 1. september 2024. Og derfor så kommer vi også i Mathias Vestergaard til at tilbyde kurser, fortsat i version 6 i hvert fald hele første halvår af 2024, så man har mulighed for at tage sin certificering på dansk. Så er et andet godt spørgsmål, hvad gør man, hvis man nu har en certificering i version 6, og man rigtig gerne vil opgraderes, fordi man har nu hørt Sten fortælle alt det her spændende med, hvad der er i den nye version 7. Hvad gør man så? Og der er selvfølgelig forskellige muligheder, fordi man kan selvfølgelig starte og så sige, at jeg vil gerne have et helt nyt foundation-kursus, fordi det er rigtig lang tid siden, jeg har været på det. Men en anden mulighed er altså, at man tager en overbygning, et practitioner-kursus version 7, så har man dermed en opgradering af sin certificering. Det skal også siges, fordi det tror jeg, det er i hvert fald nogen, der har spurgt mig om, hvad så med den der Prince 2 Agile, du har snakket om, Sten? Ja. Prince 2 Agile er ikke i en ny version. Prince 2 Agile er i den version, det hele tiden har været i. Så den holder vi lige ude af hele den her dialog omkring version 7. Så der er det altså foundation, og så er det med den her practitioner ovenpå, som også er en version 7. Jeg kan lige supplere med, at det er jo meldt ud, at man vil kigge på en opdatering af Prince 2 Agile. Det er man nødt til, fordi Prince 2 Agile er skabt 100% inden for rammerne af den eksisterende Prince 2, og det betyder jo, at man er nødt til at lave en eller anden form for update af Prince 2 Agile også, men hvornår det skal ske, er der ikke meldt noget ud om endnu. Nej. Så har vi både klassekurser i Mathias Vestergaard, vi har også e-læring, og et andet godt spørgsmål er, hvad sker der med e-læring? Er det også noget, man kan få i den her nye version 7? Og det kan man ikke lige nu, men det kommer omkring årsskiftet, så hvis man er interesseret i at tage version 7 som e-læring, jamen, så kommer der omkring årsskiftet mulighed for det, og indtil da, der kører vi version 6, både på dansk og på engelsk. Og den danske version fortsætter så i noget tid også, hvor den altså er relevant i en version 6. Så det var sådan det lavpraktiske omkring certificering. Ja. Inden du går videre, så kommer der lige et spørgsmål fra omkring, hvordan er eksamensformen? Yes. Det kan jeg godt lige sige hurtigt. Eksamensformen, lad os starte med at sige, der ikke er ændret i den forstand, at det er stadigvæk for Prince 2 Foundation en multiple choice med 60 spørgsmål, der skal besvares på en time. Hvis man så er dansker og tager den på engelsk, så får man lidt ekstra tid. Jeg kan faktisk ikke huske præcis, hvor meget det er. 20%, tror jeg. Ja. Oveni. Og de har så valgt at skrue en lille smule på beståelseskrav, hvor det var, at man skulle have halvdelen rigtig i version 6, så er man nu op på 55%, der skal være rigtig i version 7 for at bestå. Ikke? Så på den måde rundt er det blevet en lille smule sværere at bestå eksamen, fordi sværhedsgraden på spørgsmålene skulle gerne være sammen. Og practitioner-mæssigt, jamen der er det jo også stadigvæk en case-baseret multiple choice eksamen, så der er heller ikke ændret i formatet. Altså forstået som, der er en case, man skal læse, og den case danner baggrund for, at man svarer på multiple choice spørgsmål. Så eksamensformerne er de samme. Jeg lige ser, der kommer lige et spørgsmål, men jeg skal ikke tage det med det samme, når vi er i spørgsmålsmode. Kan I kort nævne, hvilken sekvens man bør tage kurser i? Jeg har konkret en problematik med mit team, der gerne vil certificeres efter Prince 2. Hvilke kurser skal vi kigge på til ham? Han er ikke certificeret allerede. Det korte svar er, at anbefalingen, altså man skal altid have Prince 2 Foundation først. Og der kan man så sige, der er det første valg, så skal man tage den på engelsk, den nye Prince 2 7, eller skal man, har man brug for den på dansk, så er det jo så Prince 2 6. Så det er det første spørgsmål, man skal stille sig selv. Det næste spørgsmål, man skal stille sig selv, det er, jamen, er det relevant at arbejde med agile metoder? Og det er jo ikke, fordi det er jo, vi snakker absolut ikke all agile her, vi snakker om, jamen, kunne det være relevant, og det er den måde, Prince 2 Agile ser verden på, at tage enkelte elementer ind, alt afhængig af projektets kontekst og behov fra den agile verden. Hvis det er noget, som man tænker over, det kunne vi godt tænke os at gøre i vores virksomhed, jamen så er det klart anbefalingen at tage en Prince 2 Agile Practitioner, og så vil jeg, far for at skyde mig selv kommercielt i foden, sige, så er der ingen grund til at tage en Prince 2 Practitioner. Ja. Yes. Inge? Ja.
Så det håber jeg, ellers må I lige kontakte os, så tager vi det. Og hvis man så tænker, det lyder super spændende, det der Prins 2 Foundation version 7, hvornår er det så, man kan komme på kursus i den nye version? Og det kan man faktisk allerede i november, og der er det med dig, Sten. Yes. 6. til 8. november har vi et Foundation kursus version 7, og det har vi også i december måned. Og så er der planlagt en række kurser i 2024, både Foundation og Practitioner i version 7. Og når man kigger ind på vores hjemmeside, så skal man lige holde øje, for der står angivet, om det er version 6 eller version 7, fordi som jeg sagde før, så kører vi altså fortsat med begge, sådan så man har mulighed for at vælge sit sprog. Så det var sådan helt kort om det praktiske i forhold til kurser, certificeringer osv. Ja. Jeg skal måske også lige sige, at hvis man nu har en Prins 2 Foundation i version 6 på dansk, og gerne vil op på 7 og tage den her practitioner, som jeg bare lige for virkelig state the obvious, så er det på engelsk. Ja. Og det kan jo have den fordel, at man faktisk har både den danske terminologi på plads fra sin version 6, og får en engelsk terminologi gennem en Prins 2 practitioner på version 7. Det var den ene ting. Den anden ting, for dem, der overvejer en Prins 2 Agile Practitioner, så findes den kun på engelsk, eller den findes ikke på dansk. Den findes også på andre hovedsprog, men den findes ikke på dansk, og den kommer aldrig til at findes, aldrig var så stærkt et ord, forventeligt ikke til at findes på dansk. Så når man tager den, vil man også stifte bekendtskab med det engelske terminologi, så det engelske sprog. Yes. Ja. Det tror jeg faktisk var, hvad vi har taget med, og vi har allerede fået nogle spørgsmål. Hvis der er andre, der har spørgsmål til det, vi har været igennem, så er det nu, man lige kan skrive det i chatten. Og ellers så tænker jeg, at jeg lige vil fortælle igen, at webinaret det kommer til at ligge på vores hjemmeside, så man kan genbesøge det der. I får det også tilsendt, jer der har været tilmeldt webinaret. Og så er man altid velkommen, hvis man har spørgsmål til det her, både til at ringe til vores administration, men også at kontakte Sten eller jer, hvis man gerne vil høre noget mere om de her nye ting i Prins 2, eller har spørgsmål til, hvad giver mening i forhold til mig og min virksomhed, og hvor vi er, og kurser osv. Så kan man altid række ud. Der kommer et spørgsmål her. Ja. Version 7-eksamen, I siger, det er på engelsk, men man taler vel stadigvæk dansk, men med engelske terminologier. Og det er de to kurser, der var vist lige før, det er fuldstændig korrekt. Men det, man vil se igen, når man går ind og kigger, det er et godt spørgsmål, fordi så kan vi også sige, vi synes, vi gør, hvad vi kan for at skrive, men man skal nok holde tungen lige i munden, fordi vi kører både kurser, hvor vi kører med engelsk materiale og taler dansk, men vi kører faktisk også kurser med engelsk materiale, hvor vi taler engelsk. Og det står, når man køber sit kursus, hvad det er, men det er selvfølgelig vigtigt lige at være opmærksom på, om man gerne vil have en underviser, der taler dansk til det engelske materiale, eller man gerne vil have en underviser, der taler engelsk til det engelske materiale. Og hvis der står engelsk, så betyder det, at underviseren taler engelsk. Præcis. Så på de kurser, hvor der ikke står noget, så er det på dansk, og det betyder, at selvom materialet er engelsk, så taler vi dansk til det. Og man kan købe version 7-bogen i vores bogshop. Det er korrekt, at det kan man nu. Ja. Så den er tilgængelig, og man kan købe den, så man kan læse op på nogle af de nye ting her. Ja. Yes. Yeah. Er der andre, der har spørgsmål, så tager vi dem lige her. Ellers så tænker jeg, at vi vil runde af, Sten. Og række endelig ud efterfølgende, hvis der er noget som helst. Det er super. Lever vi at svare på sådan noget. Ja. Det er godt. Ja. Tusind tak for i dag, og rigtig god dag til jer alle sammen. Hej hej. Hej.